Hej alle sammen. Og hej alle sammen. Vi er til, vi skal lige møde min nye ven. Hvad hedder du? Jeg hedder Rasmus, og mamma også, vi skal lave en YouTube-kanal sammen. Vi vil lave en YouTube-kanal sammen, ja. I tager til efteråret, når det bliver min fødselsdag. Så vil vi lave, det bliver nok mest Minecraft-videoer, men måske også noget andet, men det bliver, foreløbig bliver det Minecraft-videoer. Og den hedder Danish Pro Gamers, måske. Ja, hvis der er nogen, der er sikkert nogen, der hedder det, men hvis nogen, der hedder det, så finder vi bare på et eller andet. Danish Pro Gamers. Prøv at søge på det til efteråret nu. Ja, og så når vi får lavet den kanal, så har vi et motto, der hedder, hvis I giver en subscriber, så får I 3 subscribers. Vi har 3 kanaler i det hele. Vi har den nye kanal, som vi får lavet, og så har vi, nej, vi har da ikke 4. Jo, jeg har 3. Hvad? Jeg har faktisk 3. Ja, vi har 3 brugere, det er også det, jeg siger. Så får de 3 subscribers. Ja, så får I 3 subscribers, og Hvis I giver os en. ja, hvis I giver os en, så I får faktisk 2 ting ud af det. I gør også glade, og så får I også 3 subscribers. Og så skal jeg jo lige skrive til os, hvad jeres YouTube-kanal hedder. Nej, det står. Ja, det står den der, hvem subscriber. Nå. Han skal lige have erfaring i YouTube. Det kommer. Jeg spiller Farvel. bare spillet.